Os handlede Formel 1 om 2 mænd og 1 team. Alain Prost og Ayrton Senna kørte begge for McLaren Honda, men de kæmpede samtidig en indædt kamp om verdensmesterskabet. Efter en uheldig sæson var Ayrton Senna 16 point efter Prost, da de nåede til det andet sidste løb, det japanske Grand Prix. Derfor skulle Senna vinde de 2 sidste løb, og den jagt resulterede i et af Formel 1-historiens højdepunkter. De 2 kørere sad side om side i første startrække, Senna som etter. Men Prost var hurtigst afsted, og dermed tog han føringen. En føring, der kunne sikre ham verdensmesterskabet. Hele løbet igennem jagtede Senna efter Prost. De 2 var ikke gode venner, da Prost mente, at Senna var for hasarderet i sin kørsel. Derfor havde Prost sagt inden løbet, at han ville spære alt, hvad han kunne, hvis Senna forsøgte at overhale. På omgang 46, med kun 7 omgange tilbage, fik alle syn for sagen. Senna havde indhentet Prost og forsøgte en overhaling. Prost lukkede døren, og pludselig holdte begge biler stille. Prost var tilfreds og forlod bilen. Nu var han verdensmester, troede han. Men Senna nægtede at give op. Med hjælp fra Marshalls pustede han liv tilbage i Hondaen, og så gik jagten for alvor ind. En nervøs Alain Prost kunne nu se sin holdkammerat i en intens jagt på mesterskabet. Jagten lykkedes, og Sennas sejr sendte chokbølger igennem feltet. Men snart skulle alting falde på plads for Prost. Da Senna fik bilen i gang, missede han en chikane, og da han ikke havde gennemført omgangen, ja, så blev han diskvalificeret. Dermed vandt Alessandro Nannini løbet, og Alain Prost kunne kåres som verdensmester i Formel 1 i sæsonen 1989.